Yes, Freja og Pia Ra her, og i dag skal vi lave fodbold-challenges med fans. Lad os komme i gang. Okay, første challenge, drenge og piger, det er et crossbar challenge, og det er et 7-mål. Det er alle sammen unge, og man skal gøre det med Rabonaen. Og førstepladsen, han får 3 point, andenpladsen får 2 point, og tredjepladsen får 1 point. Og sidstepladsen får ikke nogen. Ja, ikke? Jo. Synes I selv, I er gode til Rabona? Nej. Okay, jamen jeg forklarer det hurtigt, og så ser vi, hvem der kan ramme først. Okay, meget simpel, meget hurtig forklaring. Rabonaen tager cirka 2 skridt tilbage. Okay? Vi kigger på overliggeren, og så starter I med jeres bedste ben. Mit bedste ben, det er højre ben. Starter opløbet med den, og lægger jeres venstre ben ved siden af bolden. Og så laver I en 360 og rammer bolden med vristen. I skal læne jer tilbage. På den måde, så flyver den opad og rammer overliggeren. Når I løber til bolden, løb kontrolleret. Okay? Kontrolleret. Ikke spurt til bolden. Så løber kontrolleret, og så skyder I. Okay? Og hvis vi skal ramme overliggeren, og hvis man skal ramme overliggeren, kigger I på overliggeren, skyder og overligger. Så lad os komme i gang. Måske er Rabonaen et tand for svært. Er det ikke, drenge? Jo. Og piger? Jamen, så siger vi bare, at det skal være en normal crossbar. Ja. Nej. Så den første, der rammer crossbar, 3 point. Nummer 2, 2 point. Nummer 3, 1 point. Og den sidste får ikke nogen med i den her omgang. Ja. Er I klar? Ja. Lad os gøre det. Ja, lidt for hårdt. Og vi har en venstre ben her. Så hun gør det. Ej, kom igen. Okay, drenge og pige, I skal koncentrere jer. Første runde er allerede slut. Ingen af jer ramt, du var tættest, men I har hørt, hvad der er på spil. Det er min trøje, hvor der står Ra bagved, og Brise foran. Der signerer du mig. Hvad synes I om det? Det er mega fedt. Yes, jamen så skal jeg koncentrere jer. Lad os se, om vi kan gøre det. Andet forsøg. Kom så. Synes I om det, drenge? Der kan I bare se. Piger kan også godt være med til fodbold. Så hvis I ser det, piger, så spil fodbold. Det der var sindssygt, og hun dabbede oven i købet. Sådan. Nå, hvad hedder du? Savannah. Du har fået 3 point, så du skal ud nu. Og så er det kun jer 3. Drenge tilbage. Ja. En af jer kommer til at få 0 point i den her. Så vi kæmper om 2 point og 1 point, og så skal vi videre til næste challenge. Så alt kan nås endnu. Ja. Yes. Lad os komme videre. Thank God that the brothers on the rise now. Sådan der, der er 2 point lige der. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for critic, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my... Øj. Nå, næste challenge her, det er jonglering. Hvad siger I til det? Jeg tror, jeg har en lille fordel. Har du det? Ja. Jamen, det finder vi ud af. Hvis I kan lave et trick, så giver det dobbelt op. Så for eksempel, hvis I laver 10, så har I 10. Og hvis I kan lave en jorden rundt for eksempel, så har I pludselig 20. Så alle har en chance. Lad os komme i gang. Er du klar? Ja. Første chance. Kør. Nå, første forsøg her. 14. Hvordan har du det med det? Du har ikke lige været nede op til, men jeg får rigtig godt med det. Yes. Jamen lad os få nummer 2 her. 3, 4. Hun fik 4. Kør. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 og 14. 15, 16, 17, kontrollering, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Yeah!
23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kan du lave de rundt? 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Så er det dobbelt op, jo. 35, og så er det dobbelt op, ja. Det giver 70. 70. Sådan der. Han har 70 nu. Nå, drenge og piger. Jeg står på skateboarden nu her. Vi har 4 point, 3 point, 3 point og 2 point. Og næste challenge, der skal vi på skolegården over på streetbanen. Hvordan har I det med det? Det er fedt. Fedt. Jeg prøver at se, at komme tilbage. Fedt. Det er godt at høre. Nå, Jeg prøver at se, om jeg kan vinde. lad os gå videre. Næste challenge, det er et panda challenge. Så vi skal lave tunnel. Og det er faktisk ikke jer mod hinanden. I skal simpelthen imod mig. Så den der overlever i længst tid, han eller hun får 3 point. Og så nummer 2 får 2 point. Og tredje får 1 point. Og sidste så ikke får nogen point. Vi har en timer på mobilen, som vi hele tiden skal holde tjek med. Og 3 mål eller 1 tunnel. Det er det, vi følger med. Hvis jeg ser, at I render rundt med lukkede ben hele tiden, jamen så er I faktisk diskvalificeret. I den her kan I ikke få nogen point overhovedet. Okay? Ja. Yes. Så spil helt normalt. Og så fair play. Er I friske? Ja. Stærkt. Lad os komme i gang med tredje challenge. 3, 2, 1. Det bliver varmt nu. Og venter. Nå, skål hvis jeg ikke er klar. Kom så. No, I don't want no rest. Echoing around these walls to create a song. I don't wanna miss a beat. Nå, jamen du fik jo 2 minutter og 59 sekunder. Jeg ved ikke helt, om jeg kunne se det, men det fik mig derud at løbe. Jeg troede ikke, det var så svært, men det var varmt og så videre. Men nu er jeg klar. Lad os se, om den kan holde. Kør, 3, 2, 1, nu. Er vi i gang? Ja. You find your way back home. Hvor lang tid var det? 5,21 sekunder. Nu er jeg varm. Nu er jeg rigtig varm. Det var Nelle og mål. 3 point, 3 point, 6 point, 6 point. Sidste runde her. Lad os komme i gang. Reglerne for den her challenge her, det er, at bolden starter der, og så handler det om at ramme overliggeren derover. Og det er fuldstændig lige meget, hvor mange forsøg man bruger på at ramme overliggeren. Man skal bare ramme overliggeren, så det kan være, at han rammer på 20 forsøg, så har han 20 forsøg. Og hun kan være, at hun kan ramme på 2 forsøg, så har hun 2 forsøg. Og den person med færreste forsøg har jo så vundet. Lad os komme i gang. 3, 2, 1, kør! Det var 1. Det var 2. Det var 3. 3 forsøg indtil videre. Det var 1. Det var 2. Spids vinkel. Øj, hun går efter den. Øj, det var 3. Ej, det var smart. Nu skal du godt. Nu bliver det svært. Nu bliver det rigtig svært. Overvej sine muligheder. Ej, hvor er det fantastisk. Hvor er det fantastisk. Øj, øj, øj. Det var noget af et træk. Skal man eller løbe her. Og det var 2. Så skal den nærmest loppes.
Der fik han den også på 3. Også noget af et godt træk. Kan han gøre det på 2 forsøg, er så spørgsmålet. Han giver op. Det er on. Kan vi ikke bare lave en bonus challenge? Ja. Bonus challenge? Ja. Vil I alle sammen gerne have det? Ja. Okay, det vil have en bonusrunde. Så skal jeg bare. Men inden vi går i gang med det, så har jeg faktisk noget, jeg gerne vil indrømme over for jer. Og det er, at imens vi har kørt alle de her challenges, der har jeg lagt mærke til noget. Og I ved jo sikkert godt, da I alle sammen følger med på kanalen, at jeg elsker at lave tricks. Ja. Og personen her, der har lavet flest tricks, hvor en speciel gave, hvis man kan sige det. Og det er ikke noget, jeg har sagt til jer med vilje, da det skal være noget personligt, noget I selv skal kunne gå op i. Så til sidst her, der finder jeg altså vinderen, der skal vinde min trøje, og en vinder ved siden af, faktisk vinder min bold. Og jeg har allerede en, der allerede ligger deroppe. Så lad os da køre videre. Nå, jamen vi har fundet bonusrunden, og vi har fundet frem til, at det skal være straffespark. Og jeg står på mål, og så må vi se, hvem der vinder. Jeg er til sidst. Må vi starte, jeg vil være til sidst, så I to i midten. Og det er således på den måde, at brænder man, så er man ude. Scorer man, så er man videre. Indtil at der kun er en mand tilbage, som scorer på mig. Er det bare her, det Er I friske? Ja. Lad os køre. Yes, man. Kom mig. Jeg krydser. Nå, jamen det ser ud som om, at vi har fundet en vinder. Hvad du hedder? Jeg hedder Mathias. Mathias, du har vundet min trøje fra Brisicamp, hvor der står mit navn bagved, Ja. og Brians logo her. Ja. Den skal jeg simpelthen finde til dig og Yes. signere den. Ja. Og så havde jeg jo så også den der lille ting med, at jeg skulle finde en, som har lavet tricks. Og der vil jeg faktisk gerne bede dig om at komme herover. Ja. Du har vundet en af mine bolde. Også signeret. Så er vi færdige for i dag, drenge og piger. Hvordan synes I selv, det er gået? Jamen, det har været mega fedt. Mega sjovt, mega fedt at lave nogle forskellige ting. Ja, mega sjovt. Og jeg vil gerne prøve det igen en anden gang. Ja, jamen det kan vi måske sagtens finde ud af. Også til jer derude, som sagt. Hvis I gerne vil se mere af sådan noget, eller måske selv være med på sådan noget, så skriv det ned i kommentarfeltet. Så kan det være, at jeg kan komme over til jeres by og lave sådan noget specielt noget med jer. Men tak fordi I ville være med. Det var så lidt. Og tillykke med til jer to, der har vundet både trøje og bold. Men det var som sagt alt, hvad jeg havde for jer i dag. Hvis I kunne lide videoen, så giv den et like. Subscribe for mere. Men indtil næste gang, I'm out. Så er videoen slut, drenge og piger. Hvis I gerne vil se en random video fra kanalen, så klik her. Like og subscribe for mere. Har du noget, du gerne vil se næste gang, så skriv det ned i kommentarfeltet. Tryk på notifikationsknappen for altid at holde dig opdateret. Glem ikke at tjekke min Facebook og Instagram for kæmpe giveaways og meget mere. Det var alt for nu. Tak fordi I så med, og vi ses i den næste video. I'm out.